Hey, skal vi ikke finde et sted at sove? Jo, lad os se. Hvor langt er der til næste by? Omkring 16 km. Kan vi ikke bare sove der? Jo. Godt nok hyggeligt, hva'? Lidt creepy. Ja, skal vi ikke bare se os omkring? Jo. Nå, men hvis du pakker ud, ikke? Så kan vi ud og tjekke rundt omkring. Ja. Jeg har godt nok ulækkert. Er det ikke mærkeligt, at der er gerne nogen? Jo. Tror du overhovedet, der er nogen, der ejer det? Jeg ved det ikke, men jeg går herhen og kigger. Okay, så går herhen. Maria, prøv at komme og se. Hvad må der ske? Det ved jeg ikke, men det er vildt creepy. Lad os kunne hjælpe Oliver. Nå, du er allerede færdig. Ja, det tog ikke så lang tid. Nå, skal vi ikke bare lægge til at sove? Jo. Nej. Hørte du det? Ja. Hvor er Maria? Lad os gå ud og lede efter hende. Jeg lægger dig op. Jeg skal vide. Ja. Hørte du det? Oliver? Oliver?